Nummer 6. 6. 6 point. 44. 22. 86. Nummer 4. Jeg synes, vi bliver ved her. Hvad fanden er det? Kæft, er det ham, der bliver ved med kasketten, der bliver ved, eller hvad? Nej, det er Thomas. Det er Thomas igen. Det er tredje gang. Ja, det er rigtigt. Jeg har jo tænkt spil. Ja. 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 31. Ja. 45. Ja. 59. Ja. 69. Ja. 72. Ja. 90. Jeg troede ikke familiemedlem var deltaget. Jeg er konflikt med ledelsen. Jeg tænkte også bartenderen og alt muligt. Det er ikke konflikt med ledelsen. Vi har aftalt spil, mand. Så er der mangler et nummer til pladen. Hvad nummer er det? 89 er gået op på hjernen. Det er Jul! Lad være, så kan jeg spille ud af det, man! Lad være! Du har to rækker. Ja, tag på der! Jeg vil trække noget! Vi går yder med en fuld. Ja. Du var næsten. Ja, det er hyggeligt. Nummer 41. Okay. 75. Nu er jeg lige ved at være.